Hvad laver Sebastians folk, når han ikke er her? Hej, de sidder i baren. Hej Sebastian. Der er noget med, du har fødselsdag i dag, men du har valgt ikke at være her. Vi vil gerne lige sende en hilsen til dig. Så er I klar? I dag er Sebastians fødselsdag. Wow, wow, wow. Han sikrer sig en nævefrug, som han har ønsket sig jo. Med dejlig chokolade og kager til. Vi råber højt i kor. Wow, wow, wow. Hvis Sebastian længe leve må og sine ønsker opfyldt få. Med dejlig chokolade og kager til. Hvordan vi